Det skulle jo gerne stå sådan rimelig klart, at negativt sprogbrug er udtryk for forråelse, og det negative sprogbrug er med til at forrå os yderligere. Og så kunne man jo tro, at positivt sprogbrug så var løsningen. Men det er det ikke. Det positive sprogbrug kommer på som den sidste og meget, meget vigtige del af at kunne få almindelige mennesker til at opføre sig ondt. Så er man nødt til at finde, som vi allerede har været inde på, så er man nødt til at finde en positiv historie om, hvorfor at det negative eller det onde i virkeligheden ikke er ondt, hvis det er, at man lige ser det på en særlig positiv måde. Så det positive sprogbrug er i virkeligheden meget forførende, og nogle gange bliver det også brugt direkte manipulerende. Der er nok en del, der har lagt mærke til, at vi inden for vores område ikke længere har problemer. Åh ja, vi har kun udfordringer. Og vups, så gik alle problemer væk. Nej, nu har vi så nye problemer, og det er, vi snakker mærkeligt. Fordi problemer og udfordringer er ikke det samme. Det er to vidt forskellige fænomener, hvor begge dele eksisterer. Og det er så vigtigt, at når vi står over for problemer, som jo er dilemmaer, som vi ikke umiddelbart kan se en løsning på, det er et problem. Hvorimod en udfordring, det der ligger i en udfordring, det er, at man står i en svær situation, men man ved godt, hvad der skal til. Man skal bare yde noget ekstra, så kan man rent faktisk godt klare en udfordring. Men så nemt går det ikke med et problem. Så i virkeligheden er problemer og udfordringer to vidt forskellige fænomener. Og det er forførende og manipulerende, hvis man tager alle problemer og så bare kalder dem noget andet. Det er blevet så almindeligt, at jeg faktisk har oplevet flere gange her på det sidste, at jeg bliver rettet. Når jeg er i fuld gang med at tale om et problem, så er der lige en, der kigger sådan lidt overbærende på mig, rører let ved min arm og siger, du mener udfordringer. Altså lidt som om jeg har bandet. Og jeg lige sådan skal i rette sættes, fordi her taler vi ordentligt. Her, det hedder ikke problemer længere. Jo, det gør. Og så kan man lige pludselig have den diskussion, hvilket er faktisk en ret vigtig diskussion. Fordi man kan ikke bare selv bestemme, at man vil kalde alting noget positivt. Man kan ikke bare tage alle fænomener og så kalde det noget lækkert. Og så går alt det onde og det negative, og så går det væk bare af vores sprogbrug. Indimellem, så er der folk, som viser mig sådan et vandglas. Har I også set sådan et vandglas? Og dem, jeg har mødt med det vandglas, de ser tit sådan lidt fifi ud, når de så siger, ja, du bestemmer jo selv, om du vil se glasset som halvfuldt eller halvtomt. Og så laver den der kunstpause, fordi nu skal man virkelig indse, at det, det var da med en intelligenskoefficient noget over det normale, du lige sagde det. Næste gang, så tror jeg faktisk, jeg bliver ude af reagerende. Så tror jeg, jeg gør noget med det vandglas. Fordi nu magter jeg ikke at høre det mere. Og slet ikke det der fifi look, der følger med, som om det var noget særligt klogt. Og så kan det så blive suppleret op med ja-hat og nej-hat, og positive briller og negative briller. Og bare man ser positivt på alting, så skal det nok gå. Nej. Det er faktisk splitting. Lige der. Når man forenkler tingene, så der kun er det ene eller det andet, og hvor alle nuancer er væk, det er den forsvarsmekanisme, der hedder splitting. Det er brugt på den rigtige måde, så det er det, som det vandglas i virkeligheden er udtryk for. Det siger de så ikke noget om. Det, der ligger i det der vandglas, det er jo, at du kan jo selv vælge. Du kan jo selv vælge, om du vil have det godt eller have det skidt. Og det er det, der ligger i positivtænkningen. Og i den del af positiv psykologien, jeg har kunnet nå at læse op på, det er den der med, jamen, I vælger selv. I vælger selv, om I vil have det godt, eller I vil have det skidt. Og det er en farlig retorik. Det er en farlig måde at tænke på. Fordi umiddelbart kan det være vældig forførende. Fordi det lyder da dejligt. Så kan man bare se alle glas som alle fulde, og så kører det bare derud af hele sig selv, og bare man tænker positivt, sker den hel masse positive ting og sager. Det er jo det, der ligger i den positive tænkning.
der har man i den positive tænkning, har man faktisk, og det mener de helt alvorligt, har de en idé om, at hvis man tænker positive tanker, så tiltrækker man positive begivenheder via en mental magnetisme. Og det er altså ikke noget, jeg har fundet på. Mental magnetisme. At man simpelthen trækker det til sig. Så man kan selv skabe succes, og man kan selv skabe ressourcer, man kan selv skabe overskud, bare man tænker på en bestemt måde. Så kan alt jo lige pludselig lade sig gøre. Og det er det, der er det forførende. Men også det, der kan være det stærkt manipulerende. Fordi hvis man så faktisk har det skidt, og faktisk har problemer, hvis skyld bliver det så? Det bliver så ens egen. Fordi så har man jo ikke tænkt de rette tanker. Så har man jo ikke haft den rette indstilling. Så har man tilsyneladende trukket nej-hatten så langt ned over ørerne, at det går fuldstændig galt. Og det er virkelig det, der er det farlige i den positive tænkning. Det er, at mennesket bliver så alene, fordi man bliver ansvarlig for sin egen lykke.